Mine største bekymringer, inden jeg startede på adgangskurset, var, at jeg var i tvivl, om jeg kunne følge med på det faglige niveau. Men efter jeg kom i gang og mødte mine klassekammerater, så gik det hele meget nemmere. Altså, jeg valgte at læse til maskiningeniør, fordi at jeg altid har været interesseret i tekniske ting. Jeg synes, det er sjovt at samle ting og se, hvordan ting er lavet. Så havde jeg set rigtig mange videoer på YouTube, som jeg så senere har fundet ud af, at rigtig mange af dem er maskiningeniører, som laver alle mulige ting, som jeg synes var seje. Jeg vil sige, 50% af det, vi laver, det har direkte anvendelse i virkeligheden. Det er ikke alle de fagene, der er spændende, men der er ikke nogen fag, hvor jeg tænker, det er irrelevant i forhold til, hvad jeg har brug for. Og det er, ja, jeg synes, det gør meget, for at jeg har lyst til det.